Det er Christian Borgstrand. Det er i dag den 23. august 2024. Og jeg vil gerne tage et kig på Ted Turner. Den amerikanske forretningsmand og tv-producent. Manden, der skabte CNN og en masse fonde, som yder bistand til den nye verdensorden. FN's verdensmål, det der ligger under Agenda 21, hvor at det handler om klima og sundhed og lighed. Og alt det her, det er skabt til at kontrollere os i denne verden. Når du har millioner eller milliarder af dollars, så er det ikke et spørgsmål om, du skal tjene nogle flere penge, fordi du har egentlig penge nok. Så er det et spørgsmål om kontrol. Og man ønsker en kontrol over menneskeheden. Og man skaber en utryghed i verden ved at promovere klimaændringer, menneskeskabte klimaændringer og sygdomme i den her verden her. Og det er gennem det, man prøver på at kontrollere menneskeheden. Ted Turner, født 1938, amerikansk forretningsmand og filantrop. Og han er grundlægger af tv-stationen CNN. Denne tv-station, som stort set kan komme ud til samtlige hjem, og har gjort det siden starten af 90'erne. Den er ganske gratis. Den er tilgængelig på alle medier. Og alle enheder, altså devices, telefoner og tablets, tv-apparater osv. Han grundlagde dette tv-selskab for at faktisk at sprede budskabet omkring denne her overtagelse af denne her verden her. Og føre 24 timers propaganda. Her, der er han sammen med FN, blandt andet den tidligere sekretær Kofi Annan, så det må være tilbage i 17 af det. Kofi Annan, han døde i 18. Her på World Economic Forums siden fra 2015, de 20 mest gavmilde mennesker i verden. Og der har vi så også Ted Turner. Hvor er han henne? Han kommer her. 1,2 milliarder dollars. Der er han oprettet denne fond, der hedder UN Foundation, som er en fond, som har fået de her 1,2 milliarder dollars. Og så kan man så senere hen donere til UN Foundation eller nogle af hans andre fonde, som så skal føre denne agenda 21 ud i livet. Skræmmekampagnen. Det er hans hjemmeside, hvor han refererer til sine forskellige fonde og firmaer. Og der er selvfølgelig United Nations Foundation, men vi har også den, der hedder NTI,
skal lige se, om jeg kan finde den. Eller skal jeg bare finde den her. Nuclear Threat Initiative. Og det er det deres hovedside. Og når man scroller lidt ned, så kan man så se de her slyngelstater. Rusland, Kina, Nordkorea og Iran. Som man siger har atombomber. USA er så ikke nævnt, selvom man nogle gange skulle tro at, eller mene, at USA måske er den største slyngel i den her verden her. Fordi de skal forsvare deres pengesystem. Det er en helt anden snak. Den 14. august, der kom generalsekretæren Tedros fra WHO ud og erklærede MPOX som en PHEIC, altså en Public Health Emergency of International Concern. Og det er i kølevandet på, at vi selvfølgelig har haft denne her covid-cirkus for nogle år siden, og nu skal vi så have denne MPOX. Men jeg har svært ved at se, at de kan føre den så langt ud i livet, som man gjorde med covid, fordi der et eller andet sted vil være et synligt bevis for, at man har den her sygdom her. Tilbage i 21, der havde man sammen med Munich Security Conference en exercise, eller en øvelse, eller en drill, omkring netop, at et land i den her verden her ville sprede monkeypox eller mpox ud over den her verden her, og at den her verden ikke er klar til at bistå modangreb på denne virus her. Og det er derfor, vi skal bruge WHO, og WHO skal have mere magt til at lave bekendtgørelser og restriktioner. Her der har vi Stop the Next Pandemic, som er fra NCI, Nuclear Threat Initiative og MSC. We are not prepared for the next pandemic. Og FN er herude og advarer om, at COVID-19 er ved at gøre et comeback, og at den ligger stadigvæk og lurer i baggrunden. Så når den her monkeypox ligesom er overstået, det vil den sikkert gøre ret hurtigt, så har man så en ny covid-variant i baghånden. Og det er det, FN er ude og advare om her. Det er fra den 6. august. Og her, der har vi fra Nuclear Threat Initiative fra deres øvelse tilbage i 2000 og ja, det var november 2021. Scientists determined that this monkeypox virus was engineered. Altså et biologisk terrorismeangreb. Hvem kan denne forbryder
bærer? Er det Rusland, Kina, Nordkorea, Iran eller en helt femte? Den blev unleased til resten af verden. With limited antiviral drugs and no known effective treatments, countries around the world are struggling to control another pandemic with already devastating effects. Og her, altså det er dårligt oversight og huller i den globale regering. Og det efterlader os med en katastrofisk biologisk threat. Og her der kan det internationale samfund reagere hurtigt nok. Seeing far fewer cases. Og det her det er jo lavet for at WHO for at give WHO mandat til at når den næste pandemi og vi er sikre på at der vil komme en, det er helt sikkert, så er det WHO som går ud og fastsætter for, hvordan man skal håndtere den næste pandemi og distributionen af vacciner. Fordi man har allerede kontakt til forskellige firmaer, som skal lave de her vacciner her. Ted Turner giver 1,2 milliarder. I decided though what would be really exciting to do is I'm going to try my dead level best to donate $1 billion to the UN causes myself. $1 billion is a lot of money. I mean, he did not put this money into a bricks and mortar monument, and he did not put Ted Turner's name on it. He put it into an idea, which was the United Nations. It was Så han er lige givet, eller ikke lige, det er sket for omkring 25 år siden, at han har givet de her 1,2 milliarder dollars. United Nations Foundation, altså det er ikke Bill Gates, det er Ted Turners fond, som donerer til og hjælper og arbejder for at give FN og derunder også WHO mandat til at reagere den her verden her. Og de skriver her på deres egen hjemmeside, at de blandt andet arbejder med Australien, Canada, Danmark, Finland, Tyskland, Norge og så videre, bla bla bla. Og så er der en masse non-profits og andre fonde, som man også samarbejder med. Jeg har kun været inde og kigge på nogle enkelte af dem. Turner Foundation blandt andet. Og Wellcome Trust. Og forskellige firmaer. Dem er der mange af, og mange af de store selvfølgelig. Hines & Mortz, Johnson & Johnson, J.P. Morgan, Mars Chokoladerne, Nike, Nike Foundation, Paul Newman er der. Disney var der også, ja. Og det her, det er også en af hans fonde eller firmaer. Og what are we watching? Hvad kigger vi på? Og hvad er det, der er farligt i den kommende tid? Og her, der er ikke et ord om Palæstina eller konflikten i Israel. Det er også værd at bemærke. På trods af, at det er faktisk en af dem, vi hører mest om i øjeblikket.
Og vi kan så også lige kigge på, hvad han, Ted Turner, har sagt i tidens løb. En total befolkning på 250-300 millioner mennesker, eller 95% nedgang fra nuværende forhold, ville være ideelt. Det vil sige, at han vil gerne af med 95% af verdens befolkning. Og det kommer ud af hans mund, Ted Turner. Overpopulation is the cause of drive-by shooting. Drive-by shooting, det er sådan et fænomen, man har i specielt i Amerika, hvor man kører, hvor der er nogen, de kører forbi med en bil med en pistol, og så skyder de ind i en tilfældig bil. En anden social sygdom, der har rod i kristendom. Eller han har et horn i siden på kristendom og kristne. Det er helt sikkert. Der USA har nogle af de dummeste mennesker. Kristne er tabere. Ja, sikkert. Jeg er bare en kommunist af hjertet. Okay, Karl Marx. Kristendom er en religion af tabere. Så denne her kommunist her, med alle de her penge her, han skal nok komme til at sidde deroppe, hvor de tykke grise de sidder. Det er helt sikkert. WHO inviterer monkeypox, mpox, vaccine, producenter til et møde for emergency evaluering. Og det er noget, der er sket her den 7. august. Og nu skal man jo sætte alle de her vaccinefirmaer i position, så de kan komme til at lave disse vacciner. Og en af dem, der steg meget for et stykke tid siden, bla bla bla, der steg den 10%, denne her Bavarian Nordic. Og det skriver de også om her på TV2, efter en global sundhedskrise. Global sundhedskrise. Tilbage i, det er sådan en underlig en. Tilbage i 1980, der blev der sat det her monument op i Georgia, den amerikanske stat, Georgia, som hedder, man kalder den Georgia Guidestones, og den blev så simpelthen sprængt i luften i 2022, fordi den kom måske lidt for tæt på, og der var begyndt at komme for mange øjne på den, så man var simpelthen nødt til at springe den i luften. Det er stadigvæk hemmeligholdt, hvem det er, der har sat den her op her, andet end at det er en, der hedder Robert C. Christian. Og det har en reference til Rosicrucian, som er sådan en orden. Og når man læser disse 10 skrifter, altså ikke de bibelske 10 bud, men de her 10 bud for den nye verdensorden, eller New World Order, så er direkte reference til FN's verdensmål. Og til sidst her, der har vi så CNN's End of the World Doomsday video.
Og jeg troede, det var en joke, men den er god nok. Det er en video, som bliver spillet på CNN, når verden simpelthen bliver sprunget i luften af sindssyge mennesker. Og vi er nødt til at gøre noget ved alle disse mennesker. Og atombomberne vil ryge omkring os, og sygdomme vil opstå. Så Ted Turner og hans CNN har lavet denne her video for at afspille den, når den sidste tid er kommet. Jeg skal lige vise en sidste ting. Det er... denne her. Det er igen tilbage i november 21, hvor man havde denne her øvelse med Mpox. Sammen med Munich Security Conference. Og det er en øvelse, der går ud på, at en streng af monkeypox rammer et fiktivt land, og det er terrorister, der er skyld i dette. WHO skulle have, hvad skal man sige, ligesom have mandat til at føre denne internationale alarm på sundhed. Og det er det, man jo arbejder for hos WHO med den her nye traktat, epidemitraktat, som man arbejder på nu, og har arbejdet på den nu i 3 år, og stadigvæk arbejder på, og skal mødes igen senere på året her, senere i 24. Og så skal man så mødes igen i 25 og for at fuldgøre den. Og ja, det er det, det går ud på. Tak herfra.